Nørre Ådal Friskole og Børnehave ligger i Særslev by, lige lidt nord for Brønderslev. På skolen har vi ca. 140 elever. Vi har et spor i hver årgang med maksimalt 19 elever i hver klasse. Vores gennemsnit ligger på 13-14 børn per klasse, hvilket gør, at vi kan holde en høj faglighed og tid til den enkelte elev. I børnehaven har vi som regel mellem 35 og 40 børn fordelt på 2 huse. En lille å og en stor å, så vi har de små børnehavebørn for sig og de lidt større børnehavebørn og kommende skolebørn for sig. Men de arbejder tæt sammen, og hver eftermiddag leger de sammen på den samme legeplads. Vi udnytter, at vi ligger så tæt sammen. Et sted, hvor man blandt andet kan se det, er, når børnehaven laver kunstudstillinger og andre arrangementer, så kommer skolen over og ser udstillingerne og deltager i arrangementerne. Indskolingen arbejder rigtig tæt sammen på tværs af årgangene og på tværs af klasserne. Det gør vi på grund af, at vi er meget opmærksomme på fællesskaber og venskaber i indskolingen. Det er ofte venskaber, der kan følge eleverne gennem hele deres skoletid. Det gør også, at vi kan arbejde koncentreret med elevernes niveau, lige nøjagtigt der, hvor de er. Vi er utrolig glade for vores udeområder på Nørre Ådal Friskole og Børnehave. Der er mange fine grønne områder. Vi har en stor dejlig legeplads, og desuden så bruger vi nærmiljøet rigtig meget. Vi bruger skoven, der ligger tæt på. Vi handler ind ved købmanden. Vi bruger området omkring kirken og andre fantastiske steder, der ligger tæt på. Vi vægter fællesskab utrolig højt på Nørre Ådal Friskole og Børnehave. Man kan blandt andet se det på vores arbejdsdage, hvor vi godt kan have 100 børn og 100 voksne tilmeldt, hvilket giver et fantastisk fællesskab. Vi arbejder altid tæt sammen med de lokale dagplejere i nærområdet og i byen. De kommer på besøg på vores legeplads i børnehaven, så børnene bliver trygge ved de voksne og trygge ved deres kommende kammerater. En af grundene til, at vi kan drive en rigtig velfungerende skole på Nørre Ådal Friskole og Børnehave, er, at vi har et stort frivilligt korps af mænd og kvinder, som bidrager på alle mulige måder. Blandt andet med ekstra rengøring, med at forskønne vores grønne områder og med generel hjælp i dagligdagen. Der er altid plads til flere i vores frivillige korps.